Hundredtusindvis af danskere lever som singler, og de fleste drømmer vel om at opnå et lykkeligt kærlighedsliv. Men hvor finder man den rette partner? Er det på arbejdspladsen, på værtshuset eller måske på nettet? Vi følger tre danske mænd, der har valgt at rejse helt om på den anden side af jorden for at prøve at finde en kone. Om det så viser sig at være lykken, er vel et åbent spørgsmål. Velkommen til 48 timer. Søren er førtidspensionist og har igennem de sidste 10 år levet alene i Vestjylland. I dag er han taget til Odense, fordi kontaktbureauet Amazing Thai skal hjælpe ham med at finde den ægte kærlighed i Thailand. Og det første, Søren skal bestemme sig for, er, hvilke kvinder han vil møde, når han kommer til Bangkok. Ja, hende her kan også utroligt godt lide. Hende er Pomme. Hun er en utroligt sød pige. Hun vil gerne have en mand i stedet mellem 35 og 57 år. Altså, du skal regne med, at de vil alle thai-piger. De siger, de gerne vil have en mand, der er ældre end dem selv. Altså, hvis vi tænker på dig, så har du også en eller anden idé om, hvad drømmepigen eventuelt er. Har du nogen bestemt kategori? Altså, skal hun være langhåret eller hvad? Altså, brune øjne, det har de jo alle sammen. Og sort hår har de også. Altså, nu har jeg jo en svaghed for dygtige kvinder sådan i forvejen, sådan mere eller mindre. Og ser de godt ud, så er det heller ikke et minus. Det må jeg da erkende. Hent den ene, du har på 31, ikke også? Hende kunne jeg godt tænke mig at møde. Jeg kan fortælle dig, at der kommer en hel masse piger ned på kontoret også. For din profil ligger dernede. De ved, hvornår du lander. Og det ved de? Jamen, det ved de jo. Det ligger jo på den profil, vi har lavet jo. Ja. Jamen, jeg har lige noget, jeg skal vise dig. Hvad er det? Jamen, det er sådan en lille overraskelse til min kone. Ja, hvad siger du, hvad er det? Jamen, jeg har sådan en overraskelse til hende. Jeg har jo selv en scooter, men så tænkte jeg, hun skulle også have noget at køre på. Så fandt jeg sådan en lille brugt scooter her, der ikke havde kørt ret mange kilometer. Og det er sådan en lille scooter 30, så det er jo fint. Hvad skal hun bruge den til? Jamen, når hun skal ned i brusen og ind i byen og handle lidt ind, sådan, så er det jo fint for hende at have sådan en lille en at køre på. Og det er jo altid tiders lille pigescooter, kan man sige. Så det er jo sådan en lille sød en. Du har købt en scooter, men du har stadigvæk ikke fundet en kvinde. Nej. Hvorfor har du gjort det? Jamen altså, jeg er jo optimist. Jeg tror, jeg skal nok møde en meget sød thai-pige. Det er jeg ikke i tvivl om. Tror du, det er det, hun forestiller sig, at hun skal op til? En scooter 30? Det kan da godt ske, hun forestiller sig, at jeg har en bil måske. Men det må så komme lidt senere. Der skal penge til det hele, så man er nødt til lige at være lidt fornuftig. Så det kan da godt ske, at jeg kører en brugt bil på et tidspunkt, men vi skal lige starte først, så det må vi må give os god tid til det hele. Så er jeg jo ved at pakke, sådan lige for de sidste små ting med. Så jeg har lige været på apoteket i dag og fået det sidste medicin med. Nej, men jeg har sådan det hele klar her med preservativ, sådan lidt forskellige slags, nogle der er lidt anderledes, så der er sådan lidt forskellige. Hvad er forskellen på dem? Ja, nogle af dem er der riller i, og nogle det er med creme, og de her de er så med chokoladesmag, ikke? Så det er nogle jeg har fundet fra Tyskland, men faktisk nogle rigtig gode kondomer, så det er fint nok. Og så har jeg så været ned og lige hente en ost også. Jeg tænkte, det kunne jeg nok ikke få ned i Thailand. Så jeg tænkte, jeg måtte hellere lige købe en lille ost med. Mm. Ligesom du har købt kondomer med? Ja, ligesom alt muligt andet. Og rosin og kanelsnegl. Hvor vigtigt er det for dig, at det spiller det, sådan, det rent seksuelle mellem jer med den kvinde, du finder? Jamen, det er jo nok lige så vigtigt, som at alt andet også fungerer. Det er jo ikke kun sex. Altså, sex er jo mange ting. Det er jo sådan noget med, at man giver hinanden en lille kys på kinden om morgenen, og man starter med, at man ligesom skaber en god stemning, og hygger sig, og har det sjovt måske, og griner lidt, og pjatter måske, og så lige pludselig så man lyst til sex. Ikke? Det er jo ikke noget, der sådan bare lige kommer i løbet af 5 minutter. Det er måske noget, man skaber i løbet af en hel dag. Jeg er jo sådan alt muligt med fra sådan. Nu tager jeg lidt hensyn til min alder. Nu kan du se, jeg har sådan en pæn badehåndklæde der, og
badebukser, det er sådan noget, der er lidt længere end det, man måske normalt bruger, men jeg har tænkt lidt på min alder, sådan at det ikke bliver alt for provokerende. Man skal tænke på, at man er i et fremmed land, så det er sådan noget, jeg altid tager hensyn til. Hvad har du taget på for ligesom at skulle være pæn, når du skal møde pigerne derovre? Jamen, så tager jeg sådan et par bukser på her, som dem her, tror jeg. Jeg har også et par sort bukser, jeg tager med. Og slips? Og så er brun slips. Det ligger inde i soveværelse. Og så tager jeg nok sådan en skjort med, som den her, kunne jeg forestille mig. Så det kan godt, det passer fint nok til hinanden. Og så det skal du have på, når du skal ud på kontoret der? Det tror jeg skal. Det tror jeg. Der er også noget med, at du har købt noget herude. Hvad er det? Ja, jeg har jo sådan en lille overraskelse til min kommende kone. Og der har jeg så købt sådan en lille armbånd i morgengave til hende. Som med små elefanter. Og det håber jeg selvfølgelig, hun bliver glad for. For alle thailænder, de går jo meget op i elefanter. Hvorfor har du købt det? Jamen, fordi jeg regner med at finde en sød kone. Så. Jeg ved, du har givet 3.000 kroner for det. Ja. Det er mange penge. Ja. Men, hvorfor har du offeret det? Jamen altså, har man råd til at tage til Thailand og gifte sig, og så skal man også vise respekt over for den kone, man får. Og for thailænder betyder det meget, at de har en lille smule guld. Og det skal du give hende? Jeg har sådan en lille smule sådan, og jeg har ført en meget pæn slips. Jeg glemte bare, hvor den var henne. Jeg tror nok, jeg tager den der med. Det er ikke. Lilla. Er den lille? Nej, den er lyserød, den her. Og det er... Men jeg ved ikke rigtigt. Det synes du er pænt? Ja. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg er ikke helt sådan... Måske. Men så har jeg sådan lidt... Jeg har købt sådan en lille gave til hende, når hun kommer til Danmark. Sådan en lille sød ting. Hvad er der inde i den? Jeg tror nok, der er et par pæne trusser inde i den. En hotpants lignende noget. Noget frækt? Ja, lidt frækt. Så har jeg jo altid lidt sådan en lille smule tårn. Jeg kan godt lide sådan noget. Så det skal nok gå. Tror du ikke, hun synes, det ville være lidt stødende, hvis du bare kommer med sådan noget frækt undertøj, lige når I har lært hinanden at kende? Nej, det tror jeg ikke. Hun er lidt diplomat, så tror jeg ikke, der sker noget ved det. Jeg tror, alle kvinder, de kan lide sødt undertøj. Det tror jeg faktisk. Det har du haft held med før? Jeg har jo været gift engang for 18 år siden med en dansk pige, og... Jeg er nok lidt mere romantiker i dag, end jeg var dengang måske, men jeg tror, at de fleste kvinder, de kan godt lide sådan små overraskelser. Det behøver ikke altid at være dyrt. Det kan også være en lille, nu skal jeg prøve at vise dig, det kan jo også bare være sådan en lille neglelak, eller det har jeg også lidt af sådan, altså, eller en lille sød parfume, man sådan lige kan give hende, altså. Det behøver ikke altid at være noget, der er så dyrt. Det kan være små ting til 10 eller 20 kroner. Og så noget, det elsker kvinder. Så det er ikke altid noget med penge at gøre. Det er mere den måde, man er på. Og den venlighed. Altså, man skal tænke på et forhold. Det er noget, man skal arbejde for at få til at fungere hver dag. Også selvom man har gift i 10 år måske. Hvis nu der er nogen, der sidder og tænker, jamen, det er jo fordi, du ikke kan finde en dansk kvinde. Altså. Hvad vil du så svare til det? Jamen, så vil jeg sige, det tror jeg godt, jeg kunne. Men problemet er måske, at mange danske kvinder, der har den alder, jeg har, de vil ikke gifte, så de vil ikke bo sammen med en mand. De vil bare have en weekendkæreste. Og det er ikke lige min mentalitet. Jeg vil helst bo fast med en hele tiden. Det der med at have en weekendkæreste, det er ikke lige mig. Det er sådan nogle kvinder, du er løbet ind i? Danske kvinder, du er løbet ind i? Ja. Så hvor lang tid har du tænkt på, at du godt vil have en thai? Ja, jeg har tænkt på i rimelig lang tid. De sidste 2-3 år, tror jeg da. Så det er ikke noget, der er sådan helt nyt. Hvorfor gør du så noget ved det lige nu? Fordi nu synes jeg, at
jeg har været single lang tid nok til, at nu vil jeg gerne have en pige i huset. Man kan jo godt se, at jeg har mange papirer, og jeg roder lidt sådan. Det kommer jeg nok ikke helt udenom, men jeg har da en opvaskemaskine, så det slipper hun da i hvert fald for. Det synes jeg, det er en meget god og praktisk ting. Så har jeg så stuen herinde. Og der kan man nok se, at jeg har været mange steder i verden. Ja. Der roder her? Ja, der roder lidt, men det kunne være meget værre, så... Vil du også have en kvinde, der ligesom skal holde styr på dit hjem, eller hvordan? Vi skal nok lige, tror jeg, hjælpe hinanden lidt med at få styr over de der små ting, der hvor det roder lidt. Men, Så hun skal også hjælpe dig med at rode op? Vi skulle gerne hjælpe hinanden en lille smule. Det håber jeg da. Vælger du at få en kvinde for sådan ligesom at også få styr på huset? Og... Jamen, det er jo klart, at det er jo altid lettere, når man er to. Så selvfølgelig, det skal jo gerne være et fællesskab, man bygger op. Man kan jo godt se, at jeg er ung. Det kan man jo ikke lyve sig fra. Men, Hvordan kan man se det? Det er nok ikke så perfekt, som det skulle være. Men, det bliver det nok. Det bliver nok lidt bedre som på et tidspunkt. Når der kommer en kvinde? Det er ikke sådan. Men normalt skulle der jo være sengetæppe på hver dag. Men, det gør man jo nok ikke sådan. Man får det ikke sådan lige gjort hver dag altid. Så, men, Hvor mange år har du boet alene? Jamen, jeg har boet alene i omkring 10 år nu. Så det. Du har været ungkæld i 10 år? Ja. Sådan mere eller mindre der i hvert fald. Så. Tror du ikke, det bliver svært at acceptere, når der kommer en kvinde i huset? Nej, det tror jeg da ikke. Hun kommer med morgente til mig klokken 9. Så får vi morgenkaffe og te, og sådan stille og roligt. Ej, det tror jeg da ikke. Tag lidt hensyn til hinanden, og tag stille og roligt. Så skal det nok gå. Ej, det... Jeg skal lige vide, hvordan de der billetter de virker der. Fordi der er 5 kuponer, det forstår jeg ikke lige. Men... Og hvad er det, du ikke forstår ved det? Jamen, det er den sidste, jeg ikke forstår. Hvad er den til? Den der, det er bare en kvittering på, at du har købt en billet. Nå, ja, okay. Men, der er bare så et plads, ikke også? Har du et stykke bagage? Ja, så har jeg en håndbagage. Ja, fint nok. Og her er en bagage, og den er så tjekket ind til Bangkok. Ja, fint nok. God tur. Ja, tak. Så er det ved at være tæt på. Ja. Yeah. Hvordan føles det i maven? Der har så lige været lidt sommerfuld maven her lige de sidste par dage, fordi det var lige med nogle små ting, der lige skorten, siden jeg rejste, og nu har jeg fået betalt de sidste regninger, så... Jeg nåede lige det, jeg skulle, så det er godt nok. Hvad drømmer du om, der venter dig derude? Nogle positive oplevelser. Det tror jeg da. Og nogle dejlige kvinder, vel? Ja, stille og roligt. Sådan. Jeg er ikke sådan en, der sådan går lige på hårdt. Jeg tager så meget stille og roligt. Sådan. Det plejer jeg at gøre. Så har jeg bedst. Hvis nu alt skal gå, som du allerhelst vil have det, hvad skal der så ske? Skulle jeg jo gerne møde en sød thai-pige, som jeg kan finde ud af at leve sammen med. Og forhåbentlig også begifte sig med. Hvad får en mand til at rejse tusindvis af kilometer til en fjern og fremmed kultur? For at finde sig en kone, der måske nok er smuk og god til at lave mad, men som er svær at kommunikere med, og som formentlig ikke havde valgt ham, hvis ikke også det var et spørgsmål om penge. Svarene på det og så mange af de andre gådefulde spørgsmål om kærlighedslivet svæver her i luften over Bangkok, og vi er taget på jagt efter svarene. Vi starter vores beretning med Søren, der netop nu er ankommet til Bangkok for første gang i sit liv. Velkommen til 48 timer. Og så kommer man herned til Bangkok, og så skal vi vente sådan en halvanden time på kuffert, fordi den er væk, ikke? Og så bliver man lidt nervøs, fordi hvor er kufferten, ikke? Der var alle mine papirer til hoteller, det jo, ikke? Så det var godt nok, at vi har fået den nu, jo. Men de er jo så søde hernede i Bangkok, så de der små, søde thai-piger, de ved lige, hvordan de skal kringe den jo. Den her, den tager jeg lige med mig. I take it with me. Jeg håber, at den pige, jeg finder, hun er en god guide, fordi jeg tror godt, man kan få svindet lidt her i nogle dage. Man skal nok ikke sådan bevæge sig alt for langt væk fra hotellet, medmindre man har en guide med, der er lidt kendt i Bangkok.
sort nylonstrømpe og små højhælede sko og små korte kjoler. Det kan man da næsten ikke stå for. Så må vi se, når vi kommer ud på kontoret i morgen, om der så også findes en pige, der kan lide mig, ikke? How much? 10,5. Yeah, I don't know. Please read it down. 300. Skal vi give ham 4? Highway, hallway. Okay. Thank you. Yeah. Thank you very much. Søren, eller Steven, som han kalder sig, har brugt rigtig lang tid på at komme sig over et tidligere parforhold. Et forhold, der tog så hårdt på ham, at han gik fuldstændig psykisk ned, og i dag er tilkendt førtidspension. Men nu er han klar til at satse på kærligheden igen, og det skal tage sit udgangspunkt her på Royal Benja Hotel. Har du ingen whisky? Du er fandme lige de her whisky der. Vi skal da have en Black Jack, du. Jeg vidste, der var en whisky der. De ved sgu godt, hvad... Prøv lige at se her. Hvad? Skal vi lige lave en lille blackjack, hvad? Den har jeg godt nok længes efter hele dagen. Altså, British Airways, og så service. Man må ikke ryge, og man må ingenting. Man må heller ikke drikke en whisky, vel? Så nu vil jeg så have en pæn whisky. Men det hele, det er så overvældende hernede, ikke? Jeg har overhovedet ikke forestillet mig, at Bangkok var så kæmpe stor, vel? Altså... Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Så hvis de piger, jeg skal møde, de er lige så levende og fascinerende, som den her by er, så tror jeg ikke, jeg kommer til at kede mig. Det er jo også en stor beslutning for en thai-pige at møde en dansk mand og måske rejse 10.000 kilometer. Jamen, der sker det, at da jeg var 30, der drømte jeg om at tage til USA. Det er også et stort land. Nu er jeg i et stort land. Det er bare i Fjernøsten. Og på en eller anden måde, der har jeg drømt om det hele mit liv. Det er først nu, jeg kan realisere det. Det er svært at forklare, ikke? Jeg har altid drømt at møde i udlandet. Jeg har altid været glad for at rejse. Men det er først nu, jeg kan gøre det. Og jeg har ikke forestillet mig, at en by som Bangkok kunne være så fascinerende. Jeg er fuldstændig overvældet, ikke? Fuldstændig. Den måde, folk er på. Den venlighed. Der er smil. Men det møder du ikke i Danmark. Helt anden kultur. Meget større forståelse. Man lytter til folk. Tager ting stille og roligt. Men jeg vil også være sikker på, at det er den rigtige pige, jeg får med til Danmark. Fordi jeg har også et stort ansvar. Hun skal have det godt, når hun kommer til Danmark. Så det er også en stor beslutning for hende. Forlade et land, hun er vokset op i, og kom til Europa og starte på en frisk. Så der er mange følelser i det, selvfølgelig. Søren bliver kastet ud i kærlighedens fristelser lige med det samme. Netop nu er Bee fra det thailandske singlebureau ankommet med en mappe fuld af mulige emner. Og sammen med kontaktmanden Lars vil hun nu prøve at guide Søren igennem. This one speaks English well. She educated, has a bachelor degree, and she can speak French, speak English. But not Danish. Never mind. She'll learn if it's necessary, I suppose. But many of the girls are very young, isn't they? Pardon me? Very young. The young? Yeah. Oh, we have a single allowed 20 until 45. Ah, okay. I know this girl from the internet. Yeah, she speak English well. Yeah. It's the same girl? The same one. Yeah, okay. Many pictures. Yeah. Men det er, som jeg siger, og jeg altid siger, et modelfoto, ikke også? Det er nemt, altså det er så taknemmeligt, ikke også? Man kan se på baggrunden her, at det er modelfoto. Mm, sure. Modelfoto. Ja. Hun har et dejligt, naturligt ansigt også.
She's 25. Yeah, but she's too young, I suppose. Yeah. So how old are you? I'm 47. 47. Yeah. But you look younger. Really? Yeah, thank you. But some tigers, 25 married men, 50 years old. Sometimes over 50. Yeah. Okay. How old? She's 38. 38 years. Why do they want to marry, for instance, a Danish guy, an old Danish guy? Many Thai ladies know that Danish men are very nice, and we have had many ladies who got married Danish men, and they are very happy, and they told us that Danish men are very nice, take good care of them, and different from Thai men who are unfaithful, and they like to have many girlfriends in the same time. But some of your women have good jobs here in Thailand. Yes, many ladies are educated. They're educated, yes. And have good jobs. Yes. Why do they want to leave Thailand to live in Denmark? They don't want to leave Thailand. They want to find the right person, a nice husband. But most nice husband, they like many men come from other countries, and foreign men from other country cannot move to Thailand. So they are prepared to be anywhere with their husband in anywhere in the world. Is it a question about money, or is it a question about a good man, or is it both? Maybe both. Like a good heart and financially secure also. Hvad synes du om de piger, du så? Jeg synes, det er lidt svært, ikke? Men de er jo søde alle sammen. Så det er ikke sådan noget, man sådan bare lige kan afgøre ud fra, at man har set i billedet, jo. Så du glæder dig til i morgen? Ja, det gør jeg bestemt. Det er helt sikkert. Hvad skal du så lave resten af aftenen? Nu skal vi jo ned i Patpong og kigge lidt. Ja, det er kun kig. Hvad mener du med kun kig? Fordi du er nede i den frække gade, så jeg skal ikke rodes ud i noget skidt, så det har jeg ikke lyst til. Men derfor kan man jo godt kigge. Det sker der ikke noget. Der er jo bare, ja. Og det er bare piger, det er ikke her, man finder kærlighed. Nej, den kan vi lige så godt, så er det ligesom at tage Istedgade og håbe på at finde bare en bare pige eller en luder der, ikke også? Ja. Og så håbe på kærlighed, det kan vi lige så godt opgive, ikke også? Ja. Ligesom hende, der sidder der, eller? Jamen, du kan sagtens købe hende fri af baren, ja, okay. for et lille beløb, ikke også? Ja, ja. Og så tager du hende med hjem, ikke også? Ja. Og det koster måske, hvad koster det? 1000 baht, eller? 1000 baht for en nat, ikke? Ja, okay. Men det er jo ikke noget kærlighed i det, jo. Nej, det er rigtigt. Altså, det er ikke det, man tager hernede for at rejse så mange kilometer for, vel? Selvom Thailand, de har altså en stor sexindustri, og det er mange gange, de lever af. Men der er ingen kærlighed i det, jo. Nej. Altså, det må man regne med, ikke også, hvis man går den vej her, ikke også? You look very nice. What are you doing? What are you doing? You look after a beautiful guy, maybe? Yes. Yeah, okay. Don't make me shy. Oh, really? You do not have to be shy. Danmark. Jeg elsker dig. Tak. Hun kunne lidt dansk, hva'? Jeg elsker dig, siger hun. I come from Denmark. Denmark? Ja. Yeah. Look, Melot. Ja. Yeah. You are very beautiful. Yeah. Where you go? I don't know. To my hotel, I think. You already go to your hotel. Close? Good. How much? How many baht? 200. 2000. 2000, okay.
Yeah, I'll think about it. Sådan stor dag er kommet for Søren. I dag skal han ud på Bees kontaktbureau for at se på nogle af de thai-kvinder, han har udset sig. Netop nu er han ved at klæde om på sit hotelværelse. Og det er jo noget, der kræver en del overvejelse. En hvid skjorte og så et par lys bukser, det er udmærket, tror jeg. Og slips? Skal der slips på? Nej, jeg tror nok, det ender med at tage slips på, fordi jeg kunne næsten forestille mig, at de thai-piger, der kommer i dag, de vil være sådan rimelig pæne. Så gør det vel heller ikke, når jeg er lidt pæn. Når du så står foran spejlet her, Er der så noget, du er utilfreds med ved dig selv? Nej, ikke. Lige bortset fra, at jeg har fået en lille mave. Den skal nok forsvinde igen. Så det. Jeg skal lige tabe mig 5 kilo. Det er nok ikke så galt. Den kvinde, du leder efter, skal hun have en speciel form? Ja, ikke nødvendigvis. Men det må da gerne være sådan lidt slank. Men altså, det kunne jo heller ikke være sådan, hvad skal man sige, meget tynd. Altså, skulle hun lige have lidt, så gør det heller ikke noget. Mange thai-piger, de er jo meget slanke og meget tynde. Ja. Det kan du godt lide? Ja, det kan jeg godt. Men det er kun indtil de kommer til Danmark. Så plejer de gerne at tage lidt på. Ja, okay. Så er Søren ankommet til singlekontoret, og netop nu er han ved at betale de 6.000 kroner, der giver adgang til databasen med over 3.000 giftelystne thai-kvinder. I dag skal han møde 3 af dem, og så er det spændende, om der allerede i dag vil være et resultat. Du lever her i Bangkok, maybe. Pardon? Du lever her i Bangkok. Yeah. I'm living in Bangkok. Yeah. Yeah. Thai lady have children or no have children? Have children or no have children? Thai girl or Thai girl? Yeah. I think we need a little help. Hi. You mean? Ka. Normally, you get a visa to a country for 3 months, then you marry the guy. You see, I do not know, but it was what you was asking about, wasn't it? PP, ช่วยหน่อยค่ะ อุ้ง หรือว่าไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ You would like to know, you would like to marry a Thai lady who have children or no children or doesn't matter? I don't know. You don't it's difficult. I really do not know at the moment. Kommunikationen med den første pige gik ikke særlig godt. Og måske var aldersforskellen også lidt for stor. I hvert fald er Søren nu klar til at møde den anden pige. Do you have no children? One children. Yeah, okay. Yes, downstairs. If you got married to a Danish guy. Yes, yes. And you have a daughter. Yes. What then with your daughter? Do you think it's difficult to take your daughter with you to Denmark? If I married and go to Denmark, I think the first time I have to leave her in Thailand first. Sure, I do understand that, yes. Of course. Yes. But I mean, if you stay in Denmark for a long time, yes, then you will miss your daughter. Yes. And want her to come to Denmark. Yeah. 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 That's sure. Right. Okay. That's good. But you don't think it will make big problems? No. No? Okay. No. Do you think you have time going out with me this evening to eat? Maybe. Yeah. Nå, Søren. Hvad synes du om hende, du mødte her? Ja, hun var bare sød, ja. Helt sikkert. Kom lidt bag på mig. Er det noget? Ja. Kunne du mærke det? Ja. Det ramte hårdt. Ja. Og så havde hun da en datter. Det, jeg havde da sagt, at hvis de havde børn, det ville jeg ikke. Men man kan jo ændre sin opfattelse. Søren kan ikke lade være med at tænke på den thai-kvinde nummer 2, han blev præsenteret for ude på singlebyrået. Men selvom de udvekslede telefonnummer, har hun endnu ikke ringet til ham. Så derfor har han besluttet at ringe til hende og arrangere et stævnemøde. If you come to Royal Banya Hotel this evening, then we can get something to eat. What do you mean about that?
What do you mean about that? Then I pay your taxi. You are busy. Yeah, okay. You call back to be or? Yeah, okay. Yeah, bye. Hun vil have, at vi skulle mødes ude i klokken 1 eller sådan et eller andet. Men nej, det kan jeg altså ikke nå. Altså, ej, det synes jeg ikke, at jeg snakke med lige i stedet for. Lige høre, hvad fanden det går på. Hun havde travlt. Jeg vidste ikke lige. Hun sagde, at jeg er busy. Altså, det, jeg vil ikke lige, hvad hun går og laver. Desværre for Søren gik det helt i vasken med det stævnemøde, han havde håbet på. Og så er der jo kun et at gøre, det er at tage tilbage til singlebyrået og prøve lykken endnu en gang. Nu må vi jo se, om hun er. Kom nu, Anne. Hallo. She come here to meet you today. Who? Nu, Anne? Yes, nu. Yeah, okay. Uh-huh. Ah. I didn't know. So where did you come? Yeah. You can't speak Thai? Yeah, a little. I tried to learn. Yeah, you look really nice. Yeah, welcome. I'm very pleased that you come here today. How are you? I'm fine. And you? Oh, very good. No problem. The first time I was looking at you over the internet, I said, oh, that girl. Oh, really? How many times you have? Many times. How many ladies? Oh, really? I think many hours. No. So, and I can't tell you why, but it was the first girl I was looking at. And I have been speaking to other Thai girls yesterday, but oh, I was just waiting for you, you see. Yeah, thank you. Yeah. Why you like to marry with Thai lady? Why I want to marry a Thai lady? Yeah. I have been reading very much about Asia. Oh. You see, and I like it very much because most people down here, it's cha cha cha. You see. Hmm? But in Denmark, low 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 low. Leo, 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 Leo. Yeah, you know. Is Thai language? Leo, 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 Leo. Sometimes, but not every time. They also relax a little from time to time. You're not always busy. You also know how to relax. You see? Somebody not busy, but I'm very busy. Because you are business. You're really, really busy. Mm. But you have 4 days holiday. Yes. If we, for example, go together to Chiang Mai or where you are going. 4 days. Listen. Yes. And then I borrow a house or a hotel room for 3 or 4 days, and then I say hello to your mother. What do you mean about that? How can I explain my mom? It's not very difficult. Why you have English man come with you? How can? Because you speak how English. How can you explain my mom? Who are you? If my mom asks you, who are you? I think she will look at me, and when she look at me, she know I'm a bright guy. You see? Let me sing for you. I give you my number. Uha. Det var bare lige det, jeg havde drømt om 20 år. Hvorfor det? Jamen, hun er bare pæn. No doubt about that. Ingen tvivl om det. Hvad du godt kan lide ved hende? Jamen det går dybt ind i hjertet med det samme. Hun er bare lige. Hun er den rigtige. Ingen tvivl om det. Nu skal I så prøve at finde hinanden de næste par dage. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Jeg tror faktisk, det kommer til at gå godt, fordi vi skal ud i et tempel i morgen i Bangkok og bede til Buddha. Og det tror jeg, det er et godt tegn. Så du håber på, at det virkelig bliver til noget med hende? Ja, bestemt.
Hvad med jeg tror jeg også, det gør. Hvad med hende i går? Hende var du jo også begejstret for. Ja, men vi havde en aftale i dag, og da jeg så ringede til hende, så siger hun til mig, hun havde travlt og kommet med mange undskyldninger. Og min opfattelse af hende var nok, at hun var mere interesseret i penge, end hun var interesseret i kærlighed. Og sådan er det ikke med nuancen, som du lige kan forstå? Overhovedet ikke. Slet ikke. Som jeg sagde til Nuang på Thai, så siger jeg Mai Mistang, Jai Di. Det betyder, at jeg har ingen penge, men jeg har et stort hjerte. Og selvfølgelig har hun humor, for selvfølgelig ved hun godt, at jeg har lidt penge. Men hun er også godt klar over, at jeg ikke er millionær. Men det var ikke det, der var vigtigt for hende. Vil du nu tage hende med til Danmark, eller prøve at tage hende med til Danmark? Ja, det vil jeg prøve. Så I kan blive gift der og leve der sammen? Ja, hvis det er det, hun gerne vil. Men nu skal hun blive i Thailand? Jamen, så sætter jeg det, jeg har i Danmark, så flytter jeg til Thailand. Det er der ingen tvivl om.